Sydhavnen er en imponerende kanalby ved at tage form. Ideen til kanalbyen på Sluseholmen kommer fra den hollandske arkitekt Sjørt Søders, som har brugt sine erfaringer fra den kunstigt anlagte boligø Javaøen i Amsterdam. Den hollandske inspiration er ikke til at tage fejl af. Nyanlagte kanaler tegner det overordnede princip i området. Vandet er det afgørende element, og broer, rygger og vandtrapper giver mulighed for at komme tæt på vandoverfladen og dyppe tæerne i vandet. Boligerne er mange steder bygget helt ud til kanalen, så husenes beboere kan træde direkte fra terrassen og ned i deres kanoer eller både. Den nye kanalby er opført på 8 kunstige øer med navne, der alle ender på Holm, som f.eks. Askholm, Egholm og Kidholm. Husene ligger skulder ved skulder og danner et mønster af sammenhængende karréer med beskyttede gårdrum. Karréstrukturen trækker en historisk forbindelse til det gamle centrum af København. I det samme struktur findes i bygningerne i Frederiksstaden ved Amalienborg og i Christianshavn, der er bygget i 1600- og 1700-tallet. I øvrigt også ud fra hollandsk inspiration. Sjørt Søders og den danske tegnestue Arkitema har i samarbejde med Københavns Kommune og Københavns Havn lavet den overordnede masterplan for Sluseholmen. Det dansk-hollandske makkerskab har også resulteret i et sæt arkitektoniske regler eller dogmer for Sluseholmen. Et af dogmerne foreskriver for eksempel variation i bygningernes højde og etageantal. Et andet dogme fastslår, at husens facader er individuelle ansigter mod det offentlige rum. Altaner må derfor ikke hænge uden på facaderne som bokse, men skal være en integreret del af facaden på det enkelte hus.
På østsiden af Sluseholmen ligger bådklubben Valby, en motorbådsklub med kajakafdeling og Danmarks første flydende klubhus. Sluseholmen sejler vandbus nummer 904 til Nyhavn, hvilket tager ca. 25 minutter.